er fucking sjovt. Der kommer han jo. Det er sgu da H.C. Ja, det er sgu da. Den flotte. Det er Hans. Det er min bedste ven. Bare like this, jo. Det er man ikke kender, når man er fra unge. Det er god gamle Hans. God tøj. Nå. Det er jo nemt at gøre det til en 3D. Det er jo slet ikke animeret, det der jo. Det er jo bare en film. Fint negle den der. Ja. Det har hun godt nok. Hun har lige været Hvilken neglespecialist har hun? Ja. Det er faktisk super fint. Der er sådan månedligt over og sådan noget. Det er sgu egentlig meget godt. Nej, det er Tommy Lise. Den dag, da jeg mødte dig og sagde tillykke med fødselsdag, så tog jeg den hernede. Den lejle. Ja. Var det ikke en nybygget? Ja. Ja, fordi at I havde været inde og spise lavkage, og jeg sagde tillykke med fødselsdag til dig. Og så skulle jeg til morgenfest. Og det skete nede i nybygget. Dernede. Så det var bare været. Ingen tjasser, ikke? Morgenfest og morgenfest. Så har det været drengen, der har holdt det sådan. Hvem er drengen? Kasper, ikke? Kasper var der. Så har det været Kasper, der har holdt det. Fuck, hvor griner. Så har jeg nok bare gået i seng, da jeg kom ind. Morgenfest var det nok ikke. Seriøst, det ser vildere ud på film, end det gør i virkeligheden. Ja, lige præcis. Det er altså for sindssygt. Du må altid komme til morgenfest hos mig, Maria. Mit liv er en stor morgenfest. Det er helt fantastisk, jo. Hvad er det, det? Hvad har hun sagt? Maria, Ej, okay. vil du kolde den her? Det var indholdt, det ved jeg ikke, hvad er. Det er Peter, der har lagt over. Sorry to Peter. Nej. Jeg synes, det er Ej, var det vildt lavet, det der? Ej, det er fandme sindssygt. Nej, jeg bliver nødt til at vide, hvad det er. Det har fået helt vildt lavet. Altså, Ja. Hvad siger du? fuck, det må tage lang tid, det der. meget pænt og sådan lidt rød. Hvorfor baner det ikke bare grønt? Jeg er stil. Seriøst, det er vildt. Prøv lige at se det.
Fuck, han har set os. Man ikke bare sådan show off til. Der stod op, ikke? Og så det tror jeg. Eller læse. Mister altid venter. Hej, Maria. Jeg har bare, nu har jeg optaget i 8 minutter, nu bliver det sjovt til sidst. Jeg var nødt til at stoppe, for det gjorde de arme. Jamen, præcis. Jeg har gjort det samme måde. Her får det ikke så Men det er fandme flot. Det er meget imponerende. Forrammet hele bygningen ind med alle vinduer, alle detaljer. Fuck, det har taget lang tid. Ja. Fuck, det har taget lang tid. Ofte sker sådan noget her. Det er sindssygt, det her. Ej, hvor er det fint. Jeg kan slet ikke forstå det. Det er fandme flot. Hold kæft, det er flot. Det er bare farvet. Inderst inden der er farvet. Det der tennis. Ja, det var det, som det var det ene. Nej, han er uhyggelig, ham der. Han siger bare gravity. Det er hende der i spindedåsen. Ja. Nødknækker. Ej! Det var da tavligt, det der. Ja. Det var da tavligt. Så de lige skulle have læst eventyret, før de valgte at lave lysshowet. Ja, det er godt.
Nej, der kommer min homie. Christian, min ven. Prøv at se, det er ham, det er bare potterpande, altså. Potterpande. Hej, hej. Skal du holde op, for det gør jeg også. Ja, jeg skal bare holde at sige det. Kan man bare se alle dem, der styrer til det. Nej, det er rigtigt. Det er et show. Hvad er virkelighed? Hvad er fiktion? Har I aldrig nogensinde været ude at sejle? Har I aldrig nogensinde været ude at sejle, måske? Jeg ved ikke, alle folk. Jeg har lige sendt min kæreste til London. Fedt at kunne fortælle ham, at det fedeste event til nogensinde sker, mens han er i London. Ja, det er fedt. Så var det værre for fuck London. Ja. Altså, vi går meget op i det der hos Andersen og eventyr og sådan nogle ting, så det falder også på tiden. Det er vise noget, der virker. Altså. Hold da op. Det er flot. Første gang i år, jo. Ja, det er det første gang, det var. Ja.